Halløj! Hey. Vi, nå, er vi tilbage igen? Ja. Det er mere Shovel Knight. Spaderidderen. Shovel Knight. Spaderidderen. Det er lige præcis det. Men Shovel betyder så egentlig skov. Betyder det skov? Ja, din spade, din spade. Ja, ja. Skovleridderen, så tager vi den i stedet fra skovleridderen. Ja, spaderidderen er lidt bedre, ikke? Nå. Anyways, vi har simpelthen klaret første bane i sidste afsnit, efter at Christian døde udtalt i gang. Nu skal vi så videre, og jeg tænker, først og fremmest, så går vi lige ned i Village. Landsbyen. Holds no weapons! You have not took enough. Blæh! Jeg kan ikke læse. Ha, that's no weapon, that's just a shovel! You may enter in. Don't forget, press up to talk to everyone. Oh my god, tutorial, don't even. Er det ikke som du bare havde? Jo. Fik jeg lidt andet, du gjorde noget, det er Fisherman. Nu skal du ikke gå rundt og snakke med alle. Er det ikke det, man skal? Nå, hvad skal man så? Snak med folk, der har noget ordentligt at sige, så det er sådan, han der blacksmith. Eller go-tition. Okay. No. Hvad? Hvorfor ikke? Jeg blev ikke lige enig om, at vi får jo aftaler. Jeg er kæmperant, jeg bruger ikke penge på noget som helst. Men vil du heller ikke opgradere noget? Jo, jeg gerne opgradere. Så gå op til ham der og smid. Smid? Og herop? Du skal hoppe op der, hvor der ikke er platform. No. Det havde jeg jo ikke set, vel? Okay, så er du blind. Ja. Ah, du skal bruge en meal ticket. Det var ikke det. Det var kun 1000 mønter. Det var da helt vildt. Det er sådan. Jeg skal lige sige, at jeg er gammel fugle, så jeg er vant til at være sådan en type, der mener, at alle ting er bare for noget. Gammel fugle. Men det er fordi, nu er jeg flyttet til København, ja. så man ikke helt rigtigt. Så man ikke. Så du har faktisk på roet dit folk. Så kan man også vælge at se det. Okay, så har vi gjort noget godt. Prøv lige at grave den der. Så må vi videre. Det bliver han glad for. Så kan jeg også godt lide... Han bliver ikke særlig hurtig, ham der. Nej, jeg kan godt lide Sarah og Jessica Parker også med i spillet. Åh, oh, nej. Oh. Nej. Ikke. Hop lige op på hende deres ryg. Og så op. Ja. Skud af. Så har vi brugt nok tid. Brugt hele 3 minutter. Wow. Så skal vi vælge en bane nu. Ja, jeg tænker, det er svagt her. Det ser, Så skal vi op til King Knight. Eller kongeridderen. Ja, ja. Det skal også være lidt lærerigt, så nu lærer I engelsk med Christian og Niklas. Nej, det er jo fordi... Nej, fordi jeg har, min mistanke er, eller min plan, det er, at jeg siger at nogle ting, der er forkert, så kommer du og retter mig, og så lærer de også sammen med dig. Okay. Ja, der er ikke noget at gøre. Du ser, at du kan skyde mig til at lære andre for det her. Det eneste, jeg har lært folk at sige, det er, at jeg er enormt... at jeg ikke er særlig glad for gruppen, bare præcis. Jeg er utrolig glad for det. Du er utrolig glad for hvad? Mookies. Mookies. Men der er ikke mookies i det her måde. Nej. Har kun guld. Og flyvende rotter. Nej, jeg har fået det. Jeg har fået det. Ja, de der flyvende rotter, de der flyvende rotter. Det er det. Det er min skæld. Bare forestille mig det. Det er vel... Jeg tror, jeg vil blive pænt skræmt, det lyder ganske. Hvad siger du? Ja, jeg ved det. Der kommer en rotte flyvende i hovedet på mig. Men i det mindste er det ikke edderkopper. Jeg har styr på det.
hellere lige tage den her, så det Joachim von Angen bliver... Og stop, stop, gå tilbage. Dernede, der er der nu tryk på. Hvor? Der! Det valgte du ikke at sige før, at jeg... Det er fordi, at jeg troede, at havde set det, at jeg gik op inden jeg... Nej, jeg har ikke set noget som helst. Nej, det er ikke. Der er i hvert fald en af dem, der er blevet fjende. Jamen, der er man fjende. Ja, det kan jeg jo så godt se. Hey. De bliver ikke så fjende. Men du ved aldrig. Det er rigtigt. Det er sjovt, jeg sidder her. Jeg har spurgt så en god del af vælger du faktisk at fortælle mig nu? Så går vi da bare herhen. Prøv igen. Jeg vil sige, det kan ikke være ondt. Du er altid sådan en lille. Nej, nu er jeg sgu på. Ja, det er en forbandelse. Jeg tror, du skal lære hos Rikki. Ja, måske en lille. Han har noget med nogle comebacks i gang. Ja. Smack talk. Det er som den bedste. Nu skal du være spørgsmålet. Hvor stort er dit Joachim von Angen? Meget stort. Oh! For stort. Det er sådan en guldbo. Det kolder mig ikke ud helt til. Så, nu er det. Hey, hvor er meget guld, du har vist det derovre. Hvad snakker du om? Ja. Hey. Ja. I was so close! Bare rolig, Kassie. Vi skal nok klare det. Enten i det her afsnit, eller afsnit 47. Du skal nok klare det en dag, som ikke er i den her display. Ja. Nu er spørgsmålet, klarer han det, eller dør han igen? Det er meget, meget, meget spændende. I got you. Skal jeg stå her? Åbenbart ikke. Det er dejligt. Måske ikke fra den her side. Jeg kan ikke helt huske det. Det er jeg ikke set. Ja. Jeg har ikke spillet det i nærmest en kommune. Det betyder, at jeg heller ikke har prøvet at Blake Knights. No! Ja, ja. Tror jeg nok. Måske. Jeg ved aldrig. Harry will attack. Er det sådan? Jo, men jeg vil bare lige nakke ham herovre. Hvorfor? Fordi at jeg kan. Nej. Jeg er sådan der. Ja, ja. Altså, jeg er god platform gamer. Der skulle du have været hurtigere, som sagt. Det var den bedste joke i hele den her let's play. Er det så... Er det noget med lavt standard i tallet? Hold da. Jeg fik aldrig nogensinde fortalt om nogle af de mange fine tricks, den der Rikki han kan. Nå, vil du det? Ja. Vi ser dig stadig om den ene. Ja, ja. Skal det siges. Ah! Fordi jeg kan huske først... Der er en lille bitte bunke.
var lidt gode bolde. Nej, hvor skulle du hen? Det var kæft så smart. Det var ikke så. Oh, stop, stop. Ja. Der var ikke nogen, der var ikke nogen chicken. Måske. Nej, altså lige nu er mad vigtigere end penge. Ja, ja, ja. Uden mad og drikke, så du er helten ikke. Det ved vi jo alle sammen. Prøv at være med sådan noget. Nå, okay. Gå tilbage. Kan det save point der? Sådan der. Penge, penge. Nå, det er bare det. Det er fordi første gang, at jeg var hjemme hos, hos Vicky og spillede med ham, så spiller vi... Fuck! Spiller vi Christian dør på under 10 sekunder efter det nye save point, som der har været lige ved at smadre. Jeg synes, du er lidt tarvlig nu, Niklas. Jeg er jo ikke. Nej, det er rigtig godt. Du er kun tarvlig. Ja, det er super godt at sidde og fortælle små historier, mens man sidder og spiller på det. Det er sgu en nej. Det er om vores kar. Nej. Nej, det vil jeg gerne. Sæt dig på. Ah, yes! Og så er der ikke engang noget heroppe, eller hvad? Jo. Nej. Jo, jeg kommer herhen. Du kan du klare det bedre selv, hva'? Hva'? Kan du det? Det tror jeg godt. Ja, det er jeg. Hvad? Nu må vi jo så finde ud af det i næste afsnit. Nå, det er jo jo. Vi er til at spille. Ja. Ja, det havde du ellers regnet med. Men hvorfor har du ikke fortalt mig, at man kunne slå deres skud væk? Det kunne jeg da ikke huske. Det kunne jeg da ikke huske. Åh, åh, åh. Se der. Ja. Jeg synes, du bruger temmelig mange dårlige undskyldninger. Dårlige undskyldninger? Ja. Det kunne jeg ikke huske. Nej, jeg svær. Som sagt, jeg har ikke spillet det i går. Og jeg har spillet det for dig. Hvornår er du klar? Kun lige sådan flere. Jeg har ikke spillet det i to år. Selvfølgelig. Nå, der er noget kyn i den der. Er du sikker på det? Ja, der er det ikke. Der var det ikke, det skulle være fint. Nej, det var jeg så. Nej, det er jo også... Det var også lang tid siden, du sidst har spillet det. Ah, fuck. Ja. Fuck. No! Eller hvad? Eller hvad? Eller hvad? Nej. Nej, du mistede den grønne. Jeg tror, der er også en bunker op til det.
check. Når jeg siger Pogo, så er du 100% med på, hvad jeg mener. Det er meget godt. No hesitation. 800. No hesitation, only determination. Fuck! Og masser af spil. Og mere fede. Du skal poke. Ja. Det er poke. Det kan du da se! Det er King Knight. Kongerideren. And you aren't even a real king. The Enchantress. Det er ligesom skurken i Suicide Squad. Silence! Nu er du stille! Fair enough. Yeah.
Fedt. Så skal jeg tage grid hende igen, eller hvad? Ja, det er jo det der bonus stage, kan man sige. Okay. Eller hvad? Nej. Du klarer det åbenbart ikke godt nok til at få lov. Så går jeg da bare min vej. Det skal slet ikke være det. Ja, jamen, det var sådan set det, jeg afsnit 2. Lidt langt, men sådan er det jo, når passerne er dårlige. Så kan du fandme få lov at spille i næste afsnit, kan du? Ja, jo. Ja. Så må vi så med i næste uge, når hvis vi ser en ordentlig spiller spille sjov. Eller se om den dårlige ridder til Niklas kan klare sig bedre end en kongeridder. Nu er jeg jo besejret af kongeridder, så må jeg jo kunne kalde mig kongeridder. Uanset hvad, så ses vi i næste uge. Hej.